Nordhavn, hvor vi skal træne lidt. Der er kommet et mega sejt nyt træningsspot her på toppen af et parkeringshus, som har et muligt seje features. Så ja, kom med. Den her er mega smart. Det er simpelthen, man kan tage tid på, hvor lang tid man er om at løbe op ad trappen. Og så nulstiller man her, og starter her, og så løber man. Sekunder. Det er sgu meget godt, skat. Ja, det var meget godt. Ja. Så du kan slå den? Kan jeg lige prøve at slå den? Ja. Go, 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 go! 27, hvad du vil! Okay, nu har vi kun taget et skridt ad gangen. Er du klar? Okay, et skridt. Så er det challenge. Skal jeg se, om jeg kan slå dig? Good luck. Good luck! Så er det ikke på mig. Sådan. Samtidig som dig. 41. Det er godt, skat. Så meget hårdere kan du tage et trin. Så blev vi færdige med at træne. Ja, det var hårdt. Aftens session, ja, det var temmelig hårdt. Det der trappeløb, det giver virkelig meget, og man kan virkelig mærke, det er vækkende dagen efter. Ja, og jeg vandt. Du vandt. Nej, anden runde, der vandt. Ja. Okay. Tag revanche på den anden tidspunkt. Ja, tag revanche en anden dag. Der er delte meninger, hvem der vandt. Tak fordi I kiggede med, og vi ses. Vi ses. Skat, jeg vandt faktisk anden runde. Du var altså 42.